Det er søndag, og det vil sige, at det er tid til den sidste søndags giveaway. Ja, fordi vi er søndag advent i dag. Og ja, jeg vil egentlig starte med at finde sådan vinderen af sidste uges giveaway. Og den, som der blev vinderen af sidste giveaway, som var det der gør til, det er en, der hedder Cecil. Ja, så er jeg skærmen Cecil. Og du skal kontakte mig på en mail, som der står i beskrivelsesboks, og så kan du vide din adresse og sådan noget der, og så bliver der sendt Your Tea til dig. Og det bliver sendt direkte for Your Tea, fordi at, som sagt, så sender jeg adressen til Your Tea, og så sender jeg det til dig. Så kan vinde i denne her uge, det er det her gave sæt fra Shiseido, tror jeg det hedder, i Bookie New Breath. Ja, det er et sådan et skincare sæt. Og man kan åbne det her. Nu jeg åbner ikke for produkterne, eller hvad man kan sige. Men det ser sådan her ud. Indeni så er det de her tre produkter, som er... Nu skal jeg lige se. Der er en gentle cleanser. Jeg tror, det er denne her eller sådan noget. Så er der en softening concentrate. Det er sådan en moisturizer. Jeg tror, det er den her. Og så er der en endnu en moisturizer. Ærligt, så ved jeg ikke lige, hvad der skulle være på. Jo, det her det er en lotion, og det her det er en moisturizer. En refining moisturizer. Det er i hvert fald sådan noget skincare. Noget har jeg fået sponsoreret af Beauty Team, som også sponsoreret det fra Biotarm. Så det her, det er det, I kan vinde. Og den her gang, der har jeg ikke så lang tid til at deltage. Der kan man deltage ind til og med juleaften på onsdag, hvor jeg så finder vinderen af det her gave. Og reglerne for den her giveaway, det er, at I skal subscribe på min kanal, fordi der er til mine subscribers, som sagt i alle de andre. Så skal I være 18 år eller over det, eller have jeres fælles tilladelse, hvis det er, at I er under 18 år, fordi jeg skal have stress og sådan noget der. Og så skal I skrive deltager og skrive ned i kommentaren, hvad I synes, der har været godt ved min julekalender. Og hvis der er noget, jeg kunne gøre bedre, så at skrive det, så er det ligesom sådan en evaluering. Det lyder meget skoleagtigt, men af min julekalender 2014. Jeg har pretty travlt lige nu, fordi vi er alligevel oppe i en juletræ, og jeg vlogger faktisk i dag. Så jeg skal ind og pynte nu, og vi skal lave konfekt og sådan noget der. Så håber jeg rigtig meget, at I kan lide den video, og så ses vi i morgen. Hej hej!